Nu skal vi snakke lidt om begreber i drama. Det første begreb, det er tema. Vores tema, det er et eventyr, altså en fiktiv historie, hvor vi har taget noget sang og musik ind over. Ja, og så har vi noget med tekst. Vi har valgt ikke at have noget manuskript, lige præcis for at gøre rum for, at vi kan lave noget improvisation, og vi kan følge børnene, hvis de har nogle spørgsmål eller idéer, eller kommer med en eller anden kommentar, som vi så kan spille ud fra. Så har vi også rum, og rum, det er det konkrete rum, det er det rum, vi befinder os i, når vi spiller. Så har vi også det fiktive rum, som er det, hvor vores eventyr det foregår i. Ja, og så har vi tid. Tiden den er fiktiv, og det handler om cirka 2 timer i forhold til, at figurerne fra scene til scene skal gå rundt i kongeriget for at møde hinanden. I virkeligheden så tager det jo ikke mere end 10-15 minutter, så det er også op til børnenes fantasi at forestille sig det her med, at de bevæger sig faktisk over en lang afstand. Ja. Så har vi skuespillerne. Vi har hver især i det her stykke her en rolle, som vi skal opfylde. Og det gør vi simpelthen ved at øve os i både noget kropssprog og noget tale, så den her rolle bliver troværdig. Så har vi også improvisation, da vi ikke har noget manuskript i vores historie. Og det har vi, fordi det er vigtigt, at vi får børnene med, og vi lytter til børnene, og vi lytter til hinanden, og siger ja til hinandens idéer. Og dermed skaber vi ikke en ens historie hver gang.